Nairobi og Mombasa, de ligger begge to i Kenya, og Nairobi har en makstemperatur på 21 grader, og Mombasa har på 26. Nairobis minimumtemperatur er på 10 grader, og Mombasas er på 24. Så der er faktisk rimelig stor temperaturforskel. Ikke meget stor, men der er temperaturforskel, selvom at de ligger lige tæt på ækvator, og begge to er tropisk klima. Dog kan vi se, at der er forskel ved, at Nairobi er et fastlandsklima, og Mombasa er et kystklima. Her kan vi se, at jeg har været inde på Google Earth for at finde Mombasa og Nairobis placering. Det er en lille pause i min video. Det er lidt svært at se billederne tydeligt, når jeg skal have det ind på min video, men jeg håber, at det går. Og her kan vi jo netop se, at Mombasa har kystklima, og Nairobi har et fastlandsklima. Og det fortæller os hvorfor, at der er temperaturforskel på Mombasa og Nairobi. Ja, fordi at havet det fungerer som en temperaturregulator, fordi at havet det opvarmes og afkøles langsomt. Og det gør, at Mombasa får et mere stabilt klima, hvor der ikke er så store temperaturforskelle mellem nat og dag og sommer og vinter. Og det er så det modsatte i Nairobi, hvor at temperaturen varierer mere mellem dag og nat. I vores data der kan vi se, at Nairobi ligger 1623 meter over havets overflade, hvor Mombasa derimod kun ligger 54 meter over havets overflade. Hvilket betyder, at byen oplever højere temperatur året rundt. Altså jo højere en lokalitet ligger, desto koldere bliver luften. Og det kan så også forklares, hvorfor Nairobi er køligere end Mombasa, selvom begge byer ligger lige tæt på ækvator. Og det er egentlig lidt det samme, vi ser på Google Earth-kortet for Thyborøn og Moskva. Fordi som I kan se, så ligger Thyborøn direkte ud til Nordsøen, mens Moskva ligger langt inde i Rusland. Thyborøns makstemperatur det er 18 grader, og minimumtemperatur det er 2 grader. Og Moskva det er makstemperatur 19 grader, og minimumtemperatur minus 10 grader. Og her så har Thyborøn igen et kystklima, mens Moskva har et fastlandsklima. Og på figuren fra bogen her, der kan vi se, at Thyborøn og Moskva begge ligger i det tempererede klimazone. Men som jeg forklarede før, at Thyborøn det er kystklima, og Moskva har fastlandsklima. Og det forklarer jo, hvorfor at Thyborøn har havpåvirkning med milde vintre og kølige sommer, hvor at det at Moskva har fastlandsklima forklarer det store temperaturudsving mellem sommer og vinter i Moskva. Antofagasta har kystklima og er inden for den subtropiske klimazone. Antofagastas makstemperatur er på 20 grader, og minimumtemperatur er på 12. Vi kan se, at Antofagasta ligger tæt på ækvator ved en breddegrad på 23. Og normalt vil vi forvente, at i byer i denne region vil have meget højere temperaturer, fordi de ligger inden for den tropiske eller subtropiske klimazone, hvor at solen skinner mere hele året rundt. Og at Antofagasta der også ligger i, nu kan jeg ikke finde noget udtale det, Atacama-ørkenen, som er et af verdens tørreste ørkener. Det er lidt pudsigt, hvorfor at temperaturen slet ikke er så høj i Antofagasta, men det er der en god grund til, og det er altså på grund af den kolde Humboldt-strøm. På det her kort så ser vi globale havstrømme, hvor de varme strømme er markeret med rød og kolde strømme med blå. Og Humboldt-strømmen, som er markeret med blåt langs Sydamerikas vestkyst, det er en kold havstrøm, som bevæger sig nordpå fra Antarktis langs kysten af Chile og Peru. Humboldt-strømmen den passerer jo så forbi Antofagasta, og det sænker lufttemperaturen i kystområder som Antofagasta, fordi at der bliver bragt koldt vand fra sydlige polarområder. Og det forhindrer, at der kommer ekstrem varme, som man normalt vil forvente
i en ørken på den breddegrad. Derudover så skaber det også tørre forhold, fordi at den kolde luft over havet ikke fordamper så meget vand, hvilket betyder, at der falder meget lidt nedbør, og det er også derfor, at det er en af de tørreste ørkener i verden.